Jeg ved, hvor mange af vores venner, der har overlevet frem til den her tidsalder. Allosaurus er her i hvert fald stadig. Han ligner nogenlunde sig selv. Stadig sulten. Hvem er det? Det ser ud til at være en Brachiosaurus, der er kommet væk fra sin flok. Men det her, det er faktisk en unge. Han kommer til at vokse til at blive over 12 meter høj. Det er nogenlunde det samme som en 3-etagers bygning. Han kommer til at få en længde på over 20 meter. Det er 2 buslængder. Og han kommer til at veje over 30 tons. Det er mere end 10 voksne elefanter plus minus en enkelt.